Jeg fik anbefalet tandlægerne her i Falkonercentret ved Jens Malte, fordi jeg ønskede en second opinion med mine tænder, fordi at jeg følte, at jeg havde en rådden smag inde i munden, og jeg havde gået hos den samme tandlæge i nogle 20 år, og hun blev ved med at sige, at der ikke var noget galt. Og så kom jeg så herop til Jens Malte, og han undersøgte så mine tænder, og det var jo den rene katastrofe faktisk. Fordi han fandt adskillige huller og broer, der ikke sluttede tæt, og kroner, der ikke sluttede tæt. Og han lavede så en meget stor undersøgelse og røntgen og enkelt fotografering af tænder i farver og i sort-hvid og hvad ved jeg. Og det endte så med, at han kom og viste mig et overslag på, hvor meget der egentlig skulle laves med mine tænder. Og det betyder, at jeg faktisk i dag har treledsbroer, jeg har fireledsbroer og kroner, så jeg dårligt ved, hvad der er mine egne tænder og hvad der er hans tænder. Men jeg kan i hvert fald klart anbefale det, fordi dels er han selv meget fagligt dygtig, føler jeg, og bruger enormt lang tid på at forklare, så man føler sig tryg ved det, han skal lave, så man ved, hvad han laver, også under selve behandlingen. Og dernæst bruger han for eksempel også til kroner og brobehandling en meget dygtig tandteknikere, som anbefaler farver, så det passer til ens egne tænder i forhold til det, man har, så man ikke kommer ud med 10 forskellige farver i munden. Og det føler jeg i hvert fald ikke, jeg har i dag. Dernæst følte jeg også med det samme, jeg kom på klinikken, at der var en rigtig god stemning. Altså man føler, at personalet har det godt med hinanden, og de hilser, og de snakker, og man snakker også med hinanden som patient. Og hvis jeg har i hvert fald prøvet at sidde derhjemme og få tandpine og ringe op om morgenen, hvor de så siger, jamen så kom herop, og så prøver vi at putte dig ind, og lad os kigge på det. Og det er jo en god sikkerhed, at ens tandlæge ligesom tager en alvorligt, når man ringer og siger, at man ikke skal vente 14 dage, når man har tandpine. For alle, der har haft tandpine, de ved, det ikke er særligt rart. Ikke?